Hello. Ja. Velkommen til. Hvis I ikke har set den her map før, så vil den jeg lavede her for 3 dage siden. Og lige nu sidder vi her hjemme hos Benny. Ja. Og ja, vi nåede sådan rimelig langt. Nu vil jeg vise jer, hvad det vi har fået ud af det her etuder. Okay, Benny. Overvej lige herovre i hjørnet. Ja, jeg har set det. Skal lige dræbes lidt. Okay, det var mig, der er vildt. Okay, lad os lige over til vores T-box. Eller, ja, command block. Ja, same shit. Og som I kan se, så har vi fået diamond ting. Ja. Ej. Det er vildt. Nå, okay. Google down. Ja, grunden til, at vi bare sætter tegn på det, for dumme til at sove. Vi har egentlig nogle senge. Ja. Ja, vi gider bare ikke bruge den, den er bare Okay. Google. Okay, 2 sekunder. Ja. Vi er tilbage. Det er lidt sød. Det er så langt langt. Hvad blev overført? Nej, jeg Og lad være med at kalde mig ny, fordi det er ikke lidt over. Det er sådan noget her crap. Og den der fuld ejer her. Jeg hjælper. Ja, så kommer jeg lige til at dø, ikke? Små slimes. Det får min framerate til at fuldstændig fucket op. En slime her, der prøver at begå selvmord. Ej, hvor er den spæser. Fuck, jeg har en af første slimeballs. Jeg har den 5. Men det er fordi, jeg bare venter til de dør. Ja. Hvorfor er de alle sammen? Du gjorde bare den store. Den dræbte bare lige en gang, så den blev sådan en hel masse små, ikke? Og så druknede de. Hvor fuck er alle de andre henne? Okay. Hvor mange slimeballs har du? 10. Giver du dem? Jeg har 52. Jeg ved, at det er noget, det er 62. Skal vi ringe til Sverige? Ulrik? Ja. Okay. Jeg løber lige over og nakker dem. Asger, jeg har en charter. Lol, vi skal bare have nogle dokkefor og sådan noget og spærre dem inde. Løber de derefter for? Ja. Har du iron eller stone? Nå, det var en sådan ting. Det er lidt for sent. Jeg prøver at lade være med til så mange jeg kan. Sådan. Jeg tog lige dine bones. Okay, overvej lige det her. Vi er nødt til at lave sådan nogle får ude på nogle små øer, og så skal vi have sådan noget piston.
Yeah, nej. Ej, jeg bliver lige nødt til at dræbe det der får. Nej, lad være. Det er vores fælde. Her. Tag lige et skov eller høve, eller hvad fanden det er. Slå med! Vi spærrer den inde. Det er næstbad inde. Nej, ikke slime, men foråret. Altså modspærre det inde. Kom så herover, man, I små fuckhoveder. Prøv se, nu står foråret bare her, ikke? Yes! Spasser. Hvad? De drukner sig selv, de små spasser. Men man kan jo ikke se, at de mister liv. Det er det ikke. Nu kan jeg gøre sådan, at det her foråret. Ej, hvor er det fryd det der, mand. Så skal vi bare have nogle flere lokkeforår. Ja, så dø dit store spil, mand. Herhen. Oh my god, det der, det er fryd, mand. Mor, nu skal vi sætte sejrsiden. Jeg ser ikke noget. Okay. 2 sekunder. Jeg er lige i gang med at se nogle ting lyde her. Det bliver så overlangt, den her. Ja, jeg kan lyse op på himlen. Okay, hvad er det der? Ja, små spidshoveder. Og hvis I lige vil se noget sejt, jeg har lavet, jeg ved godt, det er måske ikke, det er ikke helt færdigudviklet. Det kan godt blive bedre, men alligevel, jeg synes faktisk, det er rimelig fedt. Sådan der. Det er vores havn, du. Ja, jeg skal lige prøve noget nice. Okay, hvad sker der egentlig, hvis man gør det her? Ja. Okay. Hey. Wow, jeg lyser på min computer! Ja. Optager det? Ja. Okay, jeg skal lige prøve igen. Den rammer der. Ja. Og lys på det. Og lys på billedet. Det vil se. Jeg overvejer det noget vildt. Den der. Nu er jeg helt på spejlet, så nu er der. Den der. Jeg skal overveje det, den er kommet. Den der. Okay, giver mig lige lidt med Mabu. Dejen. I kan bare ikke se den her præge. Men det er det sidste, det her. Er det ikke det sidste stykke? De sidste 4. De sidste 2. Jeg greb det sidste. Sådan der, mand. Hvor vi hygger rigtigt. Hos Benny. Det er sgu så dejligt. Der var vi lige nok købt noget i kiosk og sådan. Ja. Jeg tror faktisk, vi brugte 3 timer på. Okay. Det var bare lige for at sige, at vi brugte rigtig lang tid på det. Ej, lad lige være med at spærre den ud der. Nej. Det er faktisk smart nok. Ej, hvis jeg undrer jer over, hvad det her er. Jeg vil gerne fortælle jer. Det er simpelthen vores mur, og den er ikke engang en fjerdedel nu. Den er faktisk... Nej. Det kommer til at være så lang, at I ikke kan drømme om det. Men hvis jeg drømmer om, så kommer så en Svendmand, og han skulle nok spille Svendmand. Nemlig. Og det er ikke godt. Og det her det er så vores hus. Som I kan se, jeg har nogle senge.
Det kan godt være, jeg synes, det er snyd.